Ja, det er julefrokosten. Der har vi Anne. Hvad fanden tror jeg gør? Jamen, jeg skal da blære mig lidt, når jeg kommer hjem, ikke? Hold nu kæft, en masse mad. Der har vi ål. Skænke, reje. Sylte. Rødpøls. Fiskefilet. Og der er et bord derovre også. Flæskesteg. Jamen ved du hvad, det er så vildt. Der tager. Tak. Vi skal have sådan en god klassisk julefrokost. Så der er sat noget, primært noget sild her til starten, eller hvad det hedder. Og så er der sådan lidt koldt på den her side, og så er der alle de lune retter, fiskesteg, medisterpølser, and og fiskefilet og blodpølser og fingre, hvad der er sådan noget. Og så skal der være masser af drik på bordet. Så velbekomme. Tak. Det er meget forskelligt, kan man sige.